Go. Så står vi her og snakker, og vi sådan forklarer lidt og sådan noget, og så går vi ind ved siden af i dagligstuen. Koldt. Og så stop. Jeg begynder så at sidde og forklare lidt om mig og Pauls affære. Hun tager det sådan egentlig meget pænt og sådan noget, og der sker ikke rigtig så meget, indtil at telefonen så ringer. Jeg lægger så på og tager ikke telefonen. I det sekund telefonen ringer, bliver Anne aggressiv. Der går noget ned for hende. Hun går ind i skabet, finder jagtpistolen frem. Jeg rejser mig op, går et skridt tilbage. Lige pludselig er der er 1,6 meter imellem os nu. Anne skyder mig. Jeg falder ned. Jeg lander egentlig lidt op ad en væg, hvor der så kommer blod ud på gulvtæppet. Anne trækker mig ud. Anne trækker mig og Marie ud i en bil og kører mig væk. Og så bliver det for tungt for Anne, så hun vælger i stedet for at slæbe mig nedad.